makken! I dag skal mig og Sara på fotoshoot, og det skal vi faktisk om en halv time. Så vi skal gå nu her, men det er af en freelance fotograf, hedder det vel nok. Det var en, der skrev til mig på Instagram, om han måtte bruge mig som model, og så sagde jeg ja. Han var i samme by som mig lige i dag, i den her weekend, hedder det vel. Så det er det, vi skal. Jeg får Sara til at filme lidt, mens det er. Så yes, ses lige om lidt. Prøv lige at overveje, hvor godt vejr det er nu, hvor vi skal til fotoshoot. Der er ikke en sky på himlen, men til gengæld så er det fucking koldt. Jeg har faktisk overvejet at få klippet pagehår hertil. Skal jeg gøre det, eller skal jeg ikke gøre det? Prøv lige at overveje. Ej, så kunne det ikke være sødt? Nej, jeg kan godt lide det med langt hår. Jamen, jeg vil også gerne passe. Jeg vil godt kunne skifte sådan ud i det. De der kigger på os. Hvor er det henne? Ovenpå. Derop. På altanen. Det er jeg vant til. Jeg er vant til, at folk de kigger på mig, når jeg går med det her kamera. Der, i starten, der synes jeg, det var totalt grænseoverskridende at gå sådan her i en boligblok, hvor folk de bare står sidder på altanerne og kigger, ikke? Men nu er jeg bare sådan, ja, standard. Hvad synes I? Synes I jeans på jeans er mega nice, eller er det et no-go? Jeg synes, det er fucking fedt. Det er sådan 80'er throwback time-agtigt. Jeg er så 70'er. Jeg synes bare, det er 80'er. Nej, jeg tror faktisk, det er 90'er. For da vi var barn. Børn. Så lige nu, der venter vi på ham, der er fotografmanden, og vi har lige været i Følle, som er Føtex, og købt en iced tea. Prøv lige at se nogle flotte omgivelser, der er her i Kolding. Jeg elsker Kolding. That's just my favorite city. Jeg kom hjem fra fotoshoot, og det gik vel sådan okay. Altså, det var første gang, jeg har prøvet det, så det var lidt grænseoverskridende, og jeg vidste ikke sådan rigtig, hvad jeg skulle. Og han snakkede egentlig ikke dansk, fordi han er fra Frankrig, og jeg studerer her i Danmark nu. Stå stille. Ja. Men nu sidder jeg egentlig og laver en kostplan til min veninde. Og til min søster, fordi at jeg ligesom kan hjælpe lidt på vej med det, fordi jeg kender godt til det med kostplaner. Og så kender jeg sådan til, hvor mange kulhydrater, proteiner og fedt, man sådan nogenlunde skal have, når man skal tabe sig. Og sådan, ja. Prøv lige at overveje, hvad krøllet mit hår i dag. Så er jeg kommet tilbage til Vejle, og jeg skal ned og træne nu. Og jeg skal bare træne cardio i dag, da jeg har rest day normalt, så jeg må egentlig ikke gøre noget ved mine muskler. De skal slappe af totalt i dag, så jeg må kun lave cardio. Og det har jeg tænkt mig at gøre i en time, så yes.
Altså, derfor er der ikke særlig meget film i dag, for jeg skal nok bare cykle eller et eller andet. Så, men altså, jeg tager med alligevel, så må vi se, om der er et eller andet, jeg kan filme. Og min bluse, den tænker jeg nok, hvor er den fra? Den er sgu fra Denki Sport. Kan I se logoet her? Denki Sport, yes. Min tights er fra Gymsharks. Så er vi lige taget en impulsiv tur til Sjælland. Vi skal hen og se på en valp til mine forældre. Vi skal til Køge, og klokken den er 17.30, så vi er mega sent hjemme. Vi er stadig i Kolding, og jeg fucking venter på min søster, hun kommer ned. Men det bliver bare mega nice, og jeg glæder mig så meget til at se de små valpe. Også fordi jeg selv er mega hundeskruk. Jeg vil så gerne have en valp selv. Så det må jeg jo kigge lidt på. Hallo? Sara Khalifa. Så jeg er nede i kælderen, siger jeg. Jeg smutter ud. Så skønt at komme. Kommer jeg. Hej. Men ja, der skal vi så hen nu. Altså selvfølgelig med min mor og min papfar. Og de har været oppe i Nordjylland og kigge på hunde i dag. Og nu skal vi til Sjælland. Så de er i hvert fald ikke nære for at finde den rigtige hund, skal man sige. Det lød underligt, det der, Maria. Men jeg lå faktisk og sov og så Grace ud i verden, og så skrev min mor bare, Maria, skynd dig at komme til Kolding. Hvis du vil med hen til Sjælland, så var jeg bare sådan, okay, jeg kommer nu. Og jeg skal bare i skole og alt muligt i morgen, men altså, skidt pyt, det er det mig. Jeg har ikke engang handlet ind, så det må jeg gøre til midnat, når jeg kommer hjem. Skidt pyt, så er det godt, at vores Netto har døgnåben. Og jeg har lige kommet til at krasse her. Så det er derfor, det er lidt rødt. Se, der er slet ingen Bella, der løber ud nu. Han har faktisk låst sin bil. Are you ready to a long drive? Vi har ikke engang spist aftensmad. Ej, Maria. Ja, hvad? Du skal ikke lige vlogge. Ja. En vis person er skrevet til mig. Jeg har allerede sat i en bil 4-5 timer i dag. Nu skal jeg til at sætte i en bil 4 timer. Ja. Måske vi finder en ny Bella, mor. Girl, what are you doing? Den fader. Det er vores datters. Hvad det? Ja, det er det, fordi vi har set Ramses. Han tog 12,5 år, og han måtte vi sige farvel til, og så sagde vi, nu tager vi lige Ramses for et års tid. Olaf, du er så stor far. Jeg hedder Olaf. Så kom vi lidt. Ej, alt for sød. Du er så sød. Nej, lille fin dame. Alle vores børn, de er flyttet hjemmefra, for der er en, der går på, ja. Hun skal på efterskole nu her til aften, derfor kunne hun ikke komme med. Men altså har vi tre piger, der to er lige flyttet hjemmefra, og Maria er flyttet til Vejle for snart 3 år siden. Og vi er altid siddet. Nå, er det? Ej, ja. Han er god far, han er så mild. Men han får mig med. Vi aner ikke, hvem hun var, og ikke andet. Men det er også det vigtigste for os, det er, at vi ved, at de kommer hen. Og så det har vi været meget sådan og sagt. Hun er så sød. Hun er så mild. Ja, det er. Hvor hun har bare rigtig kønt ansigt. Ja, det er helt vildt. Ja, du er god. Og det er jo lige den farve, jeg vil med. Ja. Jeg har ellers aldrig været så meget med, med den, men efter da hun kom der ligesom, så er det jo lige glad, at vi står og skriver en halv time. Hvis ikke det er været tid, så kommer hun ikke. Så, og de er egentlig en god rytme om aftenen der, og så de har været på sidste tid, så får de lige en omgang. Der. Der. Og så sover de 5-6 tid om morgenen. Det er faktisk ligesom et sted. Yay! Så. Okay, så nu er jeg lige kommet hjem fra Køge, og helt hjem til Vejle. Det tog ikke særlig lang tid faktisk. Klokken er 11:30, og det har bare været en mega sindssyg dag. Altså, der er bare sket så meget, uden at jeg sådan har lagt mærke til det. Altså, jeg har været til fotoshoot, jeg har trænet, jeg har været
køre fra Kolding til Vejle, fra Vejle til Kolding til Kolding til Vejle igen. Over det Køge, og nu det her, det var så sindssygt. Så ja, jeg skal faktisk op i skole i morgen kl. 8.15, skal jeg møde til vejledningen, så jeg bliver nødt til at smutte i seng nu. Selvom jeg gerne vil lægge og se Grace hvide verden. Jeg vil faktisk mega gerne se nogle andre serier. Jeg har overvejet at se sådan en, der hedder Riverdale, tror den hedder. Den lød mega spændende, men jeg ved det ikke rigtigt. Nå, men jeg vil i hvert fald bare gå i seng nu, og tak fordi I så med. Det var mega, mega fedt, at I gad at se med. Og husk at like, hvis I har lyst til at appreciate mit arbejde. Fordi når I liker, så gør det bare mega glad. Og det gør bare, at jeg har lyst til at lave flere videoer. Og I må meget gerne følge med. Så husk at... Ej, nu trådte jeg lige på mit ris. Nå, men så husk at subscribe, hvis I har lyst til at følge med for fremtiden. Hej hej!